til Rum Musical. Vi har glædet os til at komme. I skal nu se stykket, hvis børn kunne bestemme. Vi har selv skrevet det sammen med de voksne. Nyd forestillingen. Sluk mobilen. Ja. Velkommen til. Og jeg vil ikke spise grøntsager. Jeg vil gå sent i seng. Jeg vil i svømmehallen. Jeg vil bare gerne spille iPad. Jeg vil bare gerne ud og shoppe. Jeg vil bare gerne en cola. Jeg vil bare gerne se film. Godt i deres seng. Men som sædvanligt var de voksne i dårlig humør og råber, at børnene skal stå op. Stå så op! Gå ud og børste dine tænder. Spis din morgenmad. Pak din taske. Tag din taske på og gå afsted i skole. Børnene går i skole, og i skolen venter der en endnu sur voksen, nemlig læreren. Sur lærer kommer ind. Sæt jer ned, find jeres bøger frem og slå op på side 48. Igen i dag ikke gøre lektier.
gå sammen rundt og snakke om, hvor uretfærdige og sure de voksne er. Hvor er det bare åndssvagt. Ja, de er alle sammen strenge. Jeg ville ønske, der ikke fandtes voksne. Jeg ved, hvad der skete. Børnene opdagede vist ikke noget. Børnene går nu hjem fra skole. Hej, mor. Børnene er kommet hjem fra skole og kalder på deres forældre, som de plejer. Mor, vi er hjemme. Far, vi er hjemme. Men der er ikke nogen, der svarer, og det gør børnene lidt bekymrede. Er der nogen hjemme? Mor. Jeg tror ikke, der er nogen hjemme. Ej, hvor fedt vi er alene hjemme. Men ikke alle synes, det er så fedt. Jeg synes ikke, det er så fedt. Børnene går lidt rundt og overvejer, hvad de skal gøre, nu når der ikke er nogen hjemme. Men måske de bare skulle fejre, at nu er alle de sure og strenge voksne væk. Måske vi bare skulle fejre, at alle de sure og strenge voksne er væk. på vej mod Form Sommerland. For der er jo ikke nogen voksne, som skal bestemme. De har alle sammen en mening om, hvad man kan gøre, når der ingen voksne er, og man er helt alene på vej til Form Sommerland. Mens børnene hygger sig i Form, vil I nu se, hvad børnene har lyst til at lave, når de er alene, helt uden voksne. I vil se børn, der drømmer om at tømme en slikbutik. Børn, der stjæler en bank. Børn, der pludselig får søde kæledyr. Og børn, der ser en meget uhyggelig film. Jeg har altid drømt om at vinde en konkurrence, hvor man kan tømme en slikbutik.
på 5 minutter. Jeg elsker skumfiduser. Jeg elsker lakridspiber. Jeg elsker lakridskonfekt. Børnene beslutter sig for at gå ud i byen og finde deres yndlingsslik. Kom, vi skal have slik. Se, der ligger min yndlingsslikbutik. Hvem drømmer ikke om at være rig? Tænk, hvis man kunne bade i Monis. Det var at springe ned i en stor pengetank og tage et hovedspring. Ja, alle børn har drømme. Hvordan bliver man rig? Nu kan vi stjæle nogen op der. Ja, vi stjæler. Jeg skal have penge til mad. Vi løber hen i banken. Nu har jeg råd til verdens største bazooka. Da børnene har stjålet inde i banken, får de alligevel lidt dårlig samvittighed over at have stjålet penge og bliver lidt flove over det. Der har altid været så mange kedelige voksne, der synes, det er besværligt at have kæledyr. Hvem skal lufte hunden? Katten skal køres til dyrlægen, og vi kan ikke tage dem med på ferie. Hvem skal fodre hesten, når vi er en måned til Thailand? Det skal der laves om på. Jeg har altid ønsket mig et lille hund fra en lille en. Her ser 3 børn, der synes, det er fedt at være længe oppe. Har I set Springbom, men det er mega fedt fly, som hun har sagt lige præcis. Yeah! Børnene begynder at se filmen, men noget er ikke helt så fedt, som de havde håbet på. Det var godt nok fedt. Der er ikke rigtig nogen af børnene, der vil stoppe filmen, og klokken bliver mange. Forældre. Jeg er trætte efter en meget lang dag. De ligger trygt og sover, da de pludselig vågner ved en uhyggelig lyd.
Børnene går i sengen igen. De vågner lige pludselig, da de hører den uhyggelige lyd igen. Nej, jeg tror, det er et monster under min seng. En af de andre børn kigger og finder ud af, at det bare er en pude og ærmet af den anden barns trøje. Det er bare den pude og en trøje. Barnet kan godt fortsat høre noget. Måske er der et monster ude i gangen. Hører I også noget? Børnene hvisker til hinanden, at de må være helt stille. En af børnene peger på noget ved trappen. Hvad er det? Et modigt barn tænder lommelygten og går forrest. Det er ikke et monster, det er bare en dum støvsuger. Børnene er lettet, men trætte. Lige pludselig hører de den uhyggelige lyd igen. De stivner og kigger rundt. De kommer frem ned ad trappen. De er meget bange. Nej, det er et monster. Jeg går ikke derned. Det gør vi heller ikke. Kom, vi bliver nødt til at finde ud af det. Børnene går stille ned ad trappen. De hører den uhyggelige lyd. Denne gang er det højere. Børnene stopper op, da de ser noget stående foran dem. Hører de også det? Det er ikke et monster, det er bare mammas pelsjakke. Børnene er lettet. Den uhyggelige lyd kommer igen. Børnene stopper op og kigger på hinanden. Lyden kommer fra toilettet. Børnene går langsomt hen mod toilettet. Lyden bliver højere og højere. Samtidig lugter det. Børnene holder sig for mund og næse. Hold kæft, der stinker. Vi kunne ikke
Mega høj, og det stinker. Børnene er ved at besvime. Der kommer et væsen til syne. Den går langsomt og laver de mest mærkelige lyde. Børnene ser, at det er Mogens, der står og holder sig for maven, mens han slår den værste og største prut. I stor smerte forklarer Mogens, at han ledte efter noget at spise i køkkenet. Han fandt noget ostelignende noget i køleskabet. Efter han havde spist det, fik han det dårligt. Børnene er glade for, at der ikke er et monster. De krammer deres ven og hjælper ham op ad trappen. Smutter tilbage og varm havredrik. Jeg savner mor, og jeg savner far, og jeg savner kold havredrik. Børnene leder efter mad i skabene. Køleskabet er for længst ramt ud over oliven og de voksne smørneost. I bunden af et skab finder de noget stort slik. Det er altså ikke kun tøj, der ligger i bunken over i hjørnet. Pludselig kommer de voksne tilbage. De ser godt nok lidt forvirret ud. Er du okay, børn? Det er dejligt at se de voksne igen, men det er et rødt hjem, jeg kommer tilbage til, og børnene gider ikke mere skille. Vi gider ikke mere skille. Ja, vi har faktisk savnet jer, selvom I er pisse sure hele tiden.
Det var jo slet ikke sådan, det skulle være. De voksne elsker deres børn og vil bare have, at børnene har det godt. Men de vil også bare gerne passe på børnene, så de ikke spiser så meget stort slik, at de kaster op. De voksne ved, at de blev sådan nogle suicide. Vi er kede af det. Vi er faktisk klar over som jer, og det var mega sjovt. Ja, lige indtil jeg skulle kaste op. Jeg var bange. Jeg var også bange. Skal vi sige, at vi snakker om det? Vi vil ikke være de sure voksne. Skal vi ikke sige, at vi lytter til hinanden? Ja, ikke flere sure voksne. Børnene og de voksne er meget at snakke om. Vi snakker forhåbentlig aldrig. Goddag, min ven, godt at se dig igen. Det er længe siden, vi har fået en ordentlig svinger. Gå nu 3 skridt frem, der er nok en ven. Goddag, min ven, godt at se dig igen. Det er længe siden, vi har fået en ordentlig svinger. Gå nu 3 skridt frem, der er nok en ven. Goddag, min ven, godt at se dig igen. Det er længe siden, vi har fået nogle svinger. Gå nu 3 skridt frem, der er nok en ven. Goddag, min ven, godt at se dig igen. Det er længe siden, vi har fået nogle svinger. Gå nu 3 skridt frem, der er nok en ven. Goddag, min ven, godt at se dig igen. Det er længe siden, vi har fået nogle svinger. Gå nu 3 skridt frem, der er nok en ven. Goddag, min ven, godt at se dig igen. Det er længe siden, vi har fået nogle svinger. Gå nu 3 skridt frem, der er nok en ven. Goddag, min ven, godt at se dig igen. Det er længe siden, vi har fået nogle svinger. Gå nu 3 skridt frem, der er nok en ven. Goddag. Når de voksne siger nej, så gør de det for at passe på os. Jeg har lært, at vi skal respektere hinanden. Jeg vil stadig gerne have en hundevalg. Børn og voksne skal have det sjovt sammen. Voksne gør det så godt de kan. Some
til skuespillerne.